Jeg kan gå. Gå. Læg dog stille, kvindemenneske. Hold da din kæft. Wow. Du kom til. Du skulle da være at ramme mig i hovedet med dine fucking fødder. Det er det der sjovt for helvede. Shit. For helvede. Ja, hvad med at ligge inde på midten? Så man. Det er tyve, mand. Næh. Du har været tramme oven på mig. Ja, fucking dig, mand. Okay, 10-20. Yes. Go. Nå ja. Læg dig. Yes, man, jeg fik dig. Felas. Og klar til tyk dyr. Hold din kæft, dit fede Louis. Det var med at lægge stille her, mand. Sidste gang. Oh my. Ja, mand. Okay, go. Vær dog ikke urolig. Jo, hvis det er for dig, Håber, så splatter jeg dig ud. Hold af din kæft, mand. Jeg vælter. Det gør nas. Jeg koster kun lige. Du har landet over på min arm. Kun lige da. Farlige fødder, mand. Det er skide bokset vækst i gang, mand. Ja, jeg er faktisk. Jeg tror allerede, jeg har skidt. Fy for helvede. Jeg er fuld. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg laver. Du skal bare lægge stille, når jeg gør det der. Go. For mine boller. Buller, ingen buller, hva'? Nej, ikke længere. Sæt os. Er det roligt, der var jeg langt fra. Nej, overhovedet ikke. Prøv det der. Den ligger over på min arm. Og hvad så? Jeg kan ikke få det. Det var det. Jeg kan ikke gøre det! Ja, jeg har dig sgu endnu, du. Min mave. Jeg tror, jeg kan ikke gøre det. Min mave, den gør i hvert fald af. Du er sgu da sick. Vi skal få det, som det var tyk, ja. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Eller ikke. Du skal ikke lave noget på saltet, for så går det galt. Okay. Nej, jeg mener sgu fandme. Ej, jeg kunne se ude på den anden side, da jeg filmede ind i dit øre. Ja, okay, slap af. Okay, fætter, nu er det din tur til at lægge det i. Nej, nu